Jeg hedder Jette Gudiksen, og jeg er en del af ejendomsmæglerfirmaet Torkel Christensen. Jeg glæder mig til at vise jer den her ejendom midt i Vildmosen, nærmere betegnet Ny Høstemark. Ejendommen er fra 1934, og der er ca. 1,2 hektar jord til. Ny Høstemark er en rest af den oprindelige herregård Høstemark, og man fornemmer derfor også helt tydeligt, at ejendommen rummer meget historie fra den gang, hvor den blev brugt som herregårdens jagtresidens. Det her er virkelig en bolig med sjæl. Grunden er meget idyllisk med stor have, der er omkranset af flotte høje træer, og bag ved huset ligger en lille sø. Fra ejendommen er der direkte udsyn til det fredede område Lille Vildmose, og her er der et helt unikt dyreliv. Oplev for eksempel de store flokke af kronhjorter og dådyr, når de græsser roligt omkring. Eller sjældne fugle som kongeørnen og havørnen, der begge har etableret sig i området. Er du naturelsker, så findes der få så helt unikke og fantastiske steder som det her.